Ja, så er vi taget på tur. Og det er Lars og jeg. Som man kan se, så skal vi være fremme klokken 12 i morgen formiddag. Vi er sejlet ud for Lynæs. Vi er på vej til Skagen. Hvis vejrguderne vil. Det er Lars. Jeg skal være skipper hele vejen. Jeg skal bare ligge op på dækket og være lidt matros. Der er ikke for meget lidt. Jeg starter på motor. Det gør alle de andre også, som I kan se. Klokken den er 10 minutter over 2. Ja, så sidder vi her. Den siger, at vi er fremme klokken 17. Hvad er klokken, Lars? 15.29. Det er lige om lidt, så. Eller om 25 timer. Og vi kan se Rørvig nu. Hold da op, vi har travlt. Ja. Det er skide godt, det her. Det bliver det på et eller andet tidspunkt. Vi når frem. Ja, så har vi måttet starte motoren. Det gik godt nok for langsomt. Så er vi først fremme på næste onsdag. Det er lidt hæv. Så gik vi bare drev ind på stranden igen. Men motoren er startet, og vi har sejlet nu i hvad? 20 minutter? Kvarter? For motor? Ja. Og nu har vi fået skræmt alle marsviner væk, for de var her noget til før. Det skal nok komme igen. Godt se det. Der har vi hæsen ude. Ja, så har vi fået vind på vej mod Skagen her, og det er Larsen, der styrer. Det klarer han jo meget godt indtil videre. Nu går vi i stå, og det er jo klart, når det er ham, der styrer. Nej, der har bare ikke været noget vind indtil videre. Vi har haft motoren i gang flere gange. Så nu begynder det at komme. Jeg kan også se, der er lidt regn herude. Men nu må vi se, hvor meget vi får. Jeps. Så er vi der igen, Lars. Nej. Jo. Det er fandme god tur. Det er da hyggeligt. Nu er det begyndt at bevæge os, må man sige. Både også og båden. Ja, og både også og båden, ja. Så skal vi snakke om mad. Fandme sulten. Vi skal ned og lave mad nu. Bare roligt. Ja, så den svenske kok går i gang med at lave mad. Og vi skal have noget rigtig lækker. Det er Lars' yndlingsret. Pasta og kødsovs. Yeah! Det er lige hvad han... Det er lige det, han står og mangler. Og vi har husket osten. Skal vi se, om vi også får den at spise. Ja, så sidder vi her og spiser vores aftensmad.
Belladonna Cabadalo. Ja. Skide godt er det. Og varmt. Hold godt så til at styre, så vi kan få madro. Hold kæft. Det er sagt. Nu vil jeg spille over bord. Nej, det gør han så ikke. Det gør han så ikke. Klokken den er 6:15. Vi har lige passeret Hesselø. Så Hesselø ligger lige herude. Agten for næsten. Så det har taget noget tid at komme herop. Og lige nu der lokker vi 4 knop. Så det er godt nok. Og det skulle blæse op i løbet af aftenen. Så 8-10 meter. ja. Så vi godt tænker at ræbe, inden det bliver alt for mørkt. Storsejlet. Må vi se. Så skulle vi være fremme i morgen, lige over frokost. Hvad skal vi satse på? Jeg siger 12-21. Så siger jeg 16,2. Og den, der kommer tættest på, skal give fiskefilet på havnen. Det er fandme i orden. Nu byder du selv næsen på det. Jeg bakker hele vejen i nat. Jeg skal nok sørge for jer til det. Dumme svin. Ja, vi vil godt have madro nu. Så tak for den gang. Ja, så er vi nærmer os med te. Nok kan se, så ligger der en lille damper derude. Og himlen den er bare helt fantastisk flot. Bare slet ikke noget land at se. Ja, der er lige Hesselø. Ligger derude. Vi kører på motor lige foran af. Det er sammen med strøm. Vi har brugt Holger en del her.